Er udfordringen jeres, en udfordring, som altså går i gang nu her hjemme i Danmark, men der er også andre, der har store udfordringer i Grenoble i dag, Dennis Ritter. Ja, og Thomas Christensen, jeg tror, vi er sådan omkring midtvejs eller noget på simulatorcyklerne. Ja, det er meget godt ramt. De er sådan set ved at have været halvvejs igennem den her VM-rute. Vores to duellanter her i dag, det er altså bordtennisspilleren Mie Skov, og så er det ishockeyspilleren Mikkel Bødker. Det er to forskellige personligheder, sådan rent staturmæssigt, og det er det også måden, hvorpå de angriber den her udfordring an. Mie, hun kører med ekstrem høj kadence, har sådan opereret med 115-120 tråd per minut. Det går lidt langsommere over ved Mikkel. Til gengæld, ja, så følges de altså meget, meget godt ad. Lige nu, der har Mie kørt 7 kilometer 159 meter, over ved Mikkel 7 kilometer 370 meter, og de har begge to været på cyklen i 14 minutter og 20 sekunder. Og det er jo altså to, der følges rigtig godt ad her, og det er meget, meget imponerende, det der bliver præsteret på pedalerne her. Og spørgsmålet er, om vi skal have en helt lige duel at slutte af på her. Mie Skov, som altså er dansk mester 7 gange i træk i bordtennis, og som har et gigantisk mål, sådan for nær fremtid, og det er at kvalificere sig til de olympiske lege. Mikkel herover, en af dansk ishockeys store stjerner, der altså spiller i NHL. Og så kommer der lige en interessant oplysning, Rolf Sørensen, som du lige sådan kan kæle lidt for. Vi har fået sat en rekord her hjemme i vores simulatorstudie. Mikkel Bødker så jeg på en af stigningerne træde 770 watt. Hvad siger du til den, Sørensen? Jamen lad os da håbe, at Andy Slæk kan hamle op med det, fordi så begynder det at lige. Det håber jeg. Jeg tror, at Andy kommer til at køre en god enkeltstart. Jeg ved ikke med Frank. Det er ikke hans specialitet. Ja, det bliver spændende at se. Jeg tror, det er muligt. Tak skal du have, Nicky Sørensen. Det var altså ordene fra Nicky Sørensen, som har bedste tid af de danske ryttere. Han er lige nu nummer 12 i mål. Vi skal lynhurtigt hjem til Odense, fordi vores simulatorgæster er meget tæt på mål, Thomas. Ja, det er de, og det er en kanonduel, vi har her. Mikkel Bødker, han kommer ind nu her i mål, og nu går der altså mindre end 100 meter. Så har vi altså også Mie Skov inden. Tiden den er 27:30. Det har altså været en fuldstændig lige duel heroppe af Gels Bakke. Det har været fantastisk at stå og overvære. Jeg kunne se Mikkel, han sådan har skævet lidt over til Mie for at se, hvorledes at det gik. Men vi får altså Mie ind nu her, og hun er inde i tiden 27 minutter og 46 sekunder. Velkommen på toppen. Og det var altså noget af en udfordring for de to her. Mie, som kører 27:46, har trådt 150 watt i træk. Jeg ved, det er lidt højere herover hos Mikkel, der trådte 186, men altså var oppe over 700 watt på et tidspunkt. Har du fået pusning? Ja, jeg har sgu fået lidt mere respekt for de cykelryttere der. Det er fandme flot, det de laver, det må jeg sige. Det er det. Stor respekt. Jeg kan se, at du